Jeg har været i gang med at style det her område i stuen, hvor vi har fået det her rigtig fine bord ind. Jeg har længe tænkt, at det kunne være super fedt at have et rundt bord stående her foran hylderne, og nu var det en mulighed, så derfor skulle det selvfølgelig stå her. Og jeg har været i gang med at style til jul, og tænker, at jeg vil prøve at guide jer lidt igennem, hvordan jeg har valgt at style det. Jeg vil sige, hvis det nu har været en forårsstyling, så kunne jeg måske lidt mere finde på at holde det simpelt med en høj krukke og nogle lange grene. Men fordi at det er en styling her op mod jul, så må der gerne være sådan lidt mere fylde på, og også gerne sådan lidt enkelte elementer af noget nostalgi og lidt antikt, fordi det går ind og giver noget varme. Så jeg tænker lige at fortælle jer, hvorfor jeg har stylet det, som jeg har, måske give nogle tips til, hvad I selv kan gøre. Til at starte på handler det om at finde et fokuspunkt, og der har jeg valgt den her store trækrukke, og så ned i har jeg sat en indsats med noget vand, så grenene kan holde sig friske. Dem her har jeg bare klippet ud i haven, gå ud i naturen, finde en masse fedt. Derudover så har jeg den her gamle ramme, som er fundet på genbrug, og selvom at stativet måske ser gammelt ud, så er det her stativ altså nyt, det er fra Sarah Home. Bøgerne er nye, de er fra Jyske også nye, men så har jeg igen den her gamle lyseslukker, som ligesom går ind og bringer noget nostalgi ind, og igen går ned og bringer lidt dybt ind i indretningen. Og på den anden side har jeg valgt 2 antikke lysestager, nogle helt mørkegrønne lys, som komplementerer de grønne grene. Og så igen en meget rustik krukke, og herovre på den her side har jeg valgt at lægge bogen lidt anderledes, og så en i en mørkere kontrast, for igen at skabe noget balance i indretningen. Så et tip er at sørge for at blande nyt og gammelt, lave nogle små grupperinger, og måske finde noget, som kan være med til at skabe et fokuspunkt i indretningen.